Hi und willkommen zu deinem Video. Ich liebe vor Center Camera am Scam, genau. So, für die wir skillen auf YouTube Video. Und die Eltern, wir skillen auf Fortnite. Und jetzt skillen fast liebe vor neuer Center mit PlayStation. Tell me controller. Und so kommen wir bei Eltern. Nope, just. Is Fortnite is loaded. Who got the best start with my end before and when you're about wood? So can we see it and the funky pro PlayStation? Is it good? Yeah. Lige den her video, fordi det kommer til at være rigtig mange kædesved, ja. Fordi vi skal spille arena solo. Vi skal komme op i division 8. Derfor. Lige den her ud og op. Nu er der ikke gang med at lukke den, så nu er den færdig. Og så er jeg spille Fortnite og Fortnite. What? Nu gør den. Her video bliver måske lidt lang, eller ikke særlig lang. Jeg ved ikke, om hvad den bliver. Jeg skal faktisk lige sætte min telefon til opladning, inden vi lige går i gang med Fortnite, så tager jeg lige kamera og topladning. Jeg har allerede fået opladet. Grus. Så fik jeg rykket lidt på kamera, men så lige om er den gang nu. Jeg gør lige sådan her. Lige meget. Ja, der er den er i gang med at få strøm. Jeg har slettet nogle videoer, sådan så jeg kunne lave videoer. Så ja, slettet dem ikke fra YouTube, men slettet dem bare for dem, jeg ikke havde sat ind endnu. Men det var nogle latterlige videoer, jeg ikke skulle bruge til noget. Nogle af dem bare sat ind, så. I dag skal vi prøve på PlayStation, og ja, det er egentlig altid, ikke altid, jeg gør det. Jeg kan spille også på computer, men ja, der kan jeg ikke spille Fortnite. Der er noget større, der skal i. Der kan jeg til gengæld spille Counter-Strike, altså CSGO. Det er sådan noget, man godt kan spille. Counter-Strike, det er sjovt. Jeg glæder mig til at komme i Titan 50. Der får man et skin. Og det er legendary skin. Og jeg har allerede legendary skins, men jeg får man egentlig får man det bedste skin. Vi skal ikke købe os op. Vi skal spille os op. Vi er ikke sådan nogen, der snyder med at bare købe os op i høje levels. Så skal vi ind. Nu går det i gang. Hjemme hos min far, der er kage. Der er koden, den er ikke lige altid nem. I nogle gange kan man godt trykke på noget forkert. Sådan tryk på lyd. Han har Xbox. Så skal man bare lave kode. Det er kun én gang, og så gemmer den til den dag. Men hvis man spiller hele natten, så skal man lave kode to gange. Hvis man spiller i to dage uden at sove, så skal man ud af gangen bare kode to gange. Så ja. Jeg bliver nødt til at køre den. Okay. Er jeg med at lave
du skulle da ikke være det her fucking dårlige skin. Ikke det her. Du har taget Captain America på. Vi skal heller ikke spille kreativt. Vi ses, skal. Vi ses. Ja, det er her nu, han ringer til dig bagefter, okay? Det er kun hjemme hos min far, jeg har sådan nogle point. Så hvad det er. Jeg har 100 eller andet. Håber jeg vinder det her game. Så lad os synes, jeg har det med solo game. Men ja. Jeg har fået en ny dans. Hvis I kan høre den lyd afgrund, så er det bare min vaskemaskine, eller den der vasker, og det der opvaske, men ja. Vi skal lige finde ud af, hvor vi lander, og vi lander selvfølgelig i Friendship. Det er det, men hvorfor skal man ikke lande der? Det er det. Jeg har også fået, der er en kiste hernede, hvor man kan få Captain America's. Nej, ikke Captain America, ham der vandet et eller andet. På hans pickaxe. Ned i den her. Det er godt, jeg har frokost med. Jeg har frokost med, det ligger i min taske. Det er godt, jeg har frokost med. Vi ses! Det er godt, jeg har frokost med. I går? Jeg har kun 20 point. Jeg ved ikke, hvor mange kills jeg har. 0, tror jeg. Men jeg ved, min far har kills. Hvis det der var rigtigt, så ville jeg være sygt og skrækket. Nu vil jeg bare gerne have nogle skud til den her. Sniper, fordi hvis der er nogen, fik den skud til en sniper. Men ja, hvis den sniper, fordi hvis der er nogen, vi ikke kan se, så ikke kan fange dem, så prøver vi bare vores sniper, uden de kan se os, hvis de ikke har nogen sniper. Kan vi lære det? Tag lige et ord. Her er der en skud til min attack. Der er ikke særlig mange. Fint. Legendary. Den er legendary. Det er jeg flad over. Legendary. Den kan jeg få legendary på så lidt tid. Det er snud for de andre. Nu synes jeg faktisk, at jeg er lidt ondt af dem nu. Min kiste. Skar! Jeg får næsten kun gode våben. Jeg dropper lige de dårlige våben. Min taktik er god, hvis man er tæt. Hvis der er nogen, der er tæt på en. Den der har jeg brug for. Den er ikke helt god, fordi den skader ikke særlig meget. Så skal
kills. Tror jeg, jeg går ind i noget duos. Hvis der er nogen, der er gode. Hvis jeg er en god lærer, jeg spiller duos med. Eller det squat. Tror jeg, vil jeg squat. Nej, jeg vil have duos. Så. Og der er nogen, der har spurgt mig, hvorfor spiller jeg ikke ballelat? Det er simpelthen fordi, at man dør, og Battle Lab, der kan man ikke få grappler, og jeg vil gerne have grappler. Der kan jeg stikke væk i en. Så jeg spiller mest duos og solo, og det der, det spiller jeg mest. Solo er jeg god til. Jeg er mest god til duos og squat, fordi at, der er nogen, der kan hjælpe mig. Men ja, hvor lang tid skal den blive op? Sådan på. Vi har ikke brug for det her våben, men kan vi lige så godt bare fylde vores loot op. Det gør jeg altid at fylde min loot op, og så mister det igen. Fordi at den... Ja. Så har vi det nu. Hvem spiller sammen med, hvor lander vi? Lander bare der, hvor han lander, fordi at jeg elsker bare at lande der, hvor de lander, fordi at... Nå, han lyder som en svensker. Han er nok sur. Jeg er ikke sur. Nogle gange er jeg, fordi der sker noget dårligt, eller sådan noget, ikke gider. Pepsi Max! Skriv i kommentaren, om I kan lide det. Jeg hader Pepsi og Pepsi Max. Det eneste, jeg kan lide, det er Coca-Cola og Zero. Alt det rigtige. En kuffert, er der penge i? Den tog jeg. Kommer den ned til bananerne? Det kunne godt være dejligt. Hvor den er noget at spise. Game mere. For fanden. Hvorfor skal de også lige... De har bedre våben end mig. Det er lidt sådan noget, at hun bare kommer og tager min våben. Det var meningen, jeg skulle have Dwayne. Sammen med ham, jeg spiller sammen med, som jeg aldrig kender. Det gør man egentlig aldrig til, at han ringer.
Nej, det er synd for en. Der er en, der er alene. Det er altså synd. Han er alene. Det er synd for ham. Skriv i kommentaren, om I synes, det er synd. Det synes jeg. Han er alene. Hvem gider at være alene? Kiste måske, og den skal jeg have, fordi der er en mission her, og hvis man klarer en mission, hvad skal det så? Man kan få et eller andet gratis, og det vil jeg gerne. Hvad er det? Synes jeg, du er irriterende. Hjælp mig! Jeg vil så gerne være levende. Ja, jeg lever. Han døde. Det vil jeg. Det var jeg rigtig glad for. Han er en idiot. Gider ikke hjælpe mig. Når jeg er god, ja, det er jeg, men gider ikke hjælpe mig, fordi at der er en, der har et våben, og så gider han ikke bare ikke at hjælpe mig. Så vil han hellere bare tabe, end at vinde. Jeg kom i et højt level i sidste season. Jeg kom i hvert fald ikke i level 100, fordi så ville jeg have mig det smidt. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har de andre ting. Hvorfor jeg ikke har de andre ting. Men det har jeg bare ikke.
aldrig vundet et solo game. Det hele bliver altid til solo, når den ene lever. En sniper. Har jeg brug for et våben? Ja. Våben er det bedste, man kan. Så stok. Åh, godt. Ja. Skal jeg også have en anden gun, fordi ellers bliver jeg trist. Udover hvis jeg ikke folk dræber mig, det er ikke sandt. Okay, stop med det nu. Stop med det, Magnus. Jeg tjek. What? Flækker jeg? Jeg hader i Fortnite. Men lækker. Det er det eneste. Det er problemet med det fra Fortnite. Skriv, hvis I gerne vil have, at lave en video med, hvad der er galt med Fortnite, som jeg ikke kan lide ved Fortnite. Så prøv at smide et like til den video. Når video rammer 200 likes. Nej, vær over, fordi at så vi jo rammer bare tror jeg dumt? Hva? Tre kills. Sådan, nu kører det. 31 skud, det synes jeg også er godt. Det er meget sjældent, men også man har 90 milliarder skud til sådan en. Men det er også meget sjældent, men har mange skud til en sniper. Det er lidt. Sådan, hvor man kan få levels. Jeg vil bare gerne i et højt level. Jeg har aldrig købt mig op i et level. Sjovt nok. Jeg håber, jeg kommer i tag 100 i den her video. Hvis I synes, det er godt, så smid det. Hvis jeg kommer i tag 100 i den her video, og jeg synes, det er godt, så smid et like. Husk at abonnere på vores kanal. Det er jo bare ikke min kanal, det er min morfar og min kanal. Jeg startede den for 14 år siden, hvor jeg ikke lige. Man kan godt sige, det er lidt af hans kanal, men også lidt min, fordi at vi laver YouTube, jeg også laver YouTube-videoer. Medkit. Medicin, som det hedder. Nå, jeg tror lige, der var nogen, der havde lyd. Det var bare mig. Der er ikke nogen, der skal skyde efter mig.
tårer. Fuck ham. Vi tager game ved, vi skal bare prøve. Jeg vil bare gerne have et win til last fit. Gro sikker på, før jeg får et win i den her video. Håber jeg. Hvis I gerne vil have, at jeg får et win i en eller anden dag i en video. Hvis jeg får masser af wins, så smid den her like. Og hvis jeg skal lave en sang, så smid den. Jeg laver en sang, når jeg smider. Der er kommet sygt mange visninger. Visninger er også godt. Hvis man bare ikke laver en visning, men bare liker uden at vide, hvad det er, så skal jeg ikke være med til det. Og så siger jeg lige nej tak. Jeg liker ikke uden at se en video. Lige så kan det være, hvis det er Pepsi Max i en video, så har jeg liket en Pepsi Max video. Som ikke var meningen. Så har jeg gjort noget, der ikke var meningen. Dumt. Ej, fuck. Ej. Det er min titel. Det er det, jeg ikke kan finde. Dø nu! Og hun... Nå. Hun lagde ikke mig mærke til mig, det er godt. Så jeg fik 50 kill. Nej. Kills, men ja. Hvornår hopper min umiddel? Jeg lander der, hvor han lander. Ej. Hvorfor skal det også være for nogle lorteunger? Spørger sammen med mig. Undskyld, jeg bander, men de må jo heller ikke, men... De gider ikke spille sammen med mig. Jeg ved ikke, hvorfor. De lever bare. Jeg er ikke dum. Jeg tror det nok. Jeg skal bare have grappler, fordi så føler jeg mig tryg. Så kan jeg stikke af i en kamp. Hold kæft. Okay, der er nogen, der har våben. Okay, det var dårligt våben, men et våben. Det er det, det handler om. Men bare have nogle våben. Jeg skyder faktisk lige den der. Jeg har ikke brug for den. Nu tager du den der. Den der. Nej!
Is this bye? Nej, jeg skal da ikke lave det til en dårlig økonom. Nedgradering. Det gør jeg ikke. Jeg laver ikke nedgradering, jeg laver opgradering. Jeg laver opgradering, ikke nedgradering. Folk forstår det. Nej! Legendary Kist, den er så vigtig. Og Grapple. Han havde Grapple. Jeg håber ikke, at jeg dør i det her. Det er solo. Noget, der ikke er at dræbe mig. Det er det eneste, jeg bad om, det var Grapple, og så får jeg mit ønske. Det er heller ikke godt og alt. Nej, jeg troede lige, det var Legendary Kist. Hvis det var det, så ville jeg gå i mok. Og han skadede mig alligevel meget. Hvorfor skadede han mig så lidt? Nå, men ja. Jeg har brug for dig. Is bad here. Den her video bliver lang. Like, det er ikke sådan, at den var en 10 eller 50. Der er nogen, der var 4. En gang var der en sang, der var det er der stadig. Sangen kommer ikke. Sangen kan det ikke bare blive væk. Det er nu. Sådan der. Og sådan der. Det er godt, jeg har den her.
undskyld, jeg ikke taler så meget, men der er ikke andet at sige. Åh! Oh! Hvem er jeg skyder? Væk herfra. Jeg ved ikke hvorfor. Undskyld, men nu snakker jeg bare. Jeg finder skud og skud. Jeg snakker sgu meget. Jeg håber, jeg snart får det her win, fordi jeg kan godt lide at få kæde wins i solo. Jeg har prøvet en gang. Yeah. Game mere. Okay? Wow! Jeg siger lige noget. Tak fordi I så med på den, til den her video. Og indtil videre, så bare husk at klikke på subscriberen og like videoen, og så er der ikke mere at sige end ja, hej. Men I skal lige se den der dans jeg fik i sidste season. Det er ikke den, det er den her.
Greenfield. Så skal jeg lige se min ske. Ja. Så bare videre farvel. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal faktisk lige have gjort farvel. Husk at klikke på like, og så like. Du.